sæsoner med, som I synes er den bedste af alle, og vi har kun top 5. Men der er en, der bliver den bedste. Hvor sætter vi den her til at starte? Jeg ved ikke, hvad der ellers kommer. 2 eller 3. Jeg tænker 2 til at starte med. Vi må altid rykke. Vi må altid rykke. Så bare ordentligt. Så siger jeg 2. Nu skal vi til den sæson, som vi har stemt allerflest gange på, var den bedste sæson. Og det er chapter 2, sæson 2. Det er godt forstå. Jeg regner med, at det her det er ligesom en sæson. Det er jo Midas-sæson. Jeg valgte at skille nogle ord. Det er jo Midas, der kommer ud i sæson 2. Det er jo ikke sådan, det Og det er tegnefilm. Så du kan tage en sækkepude med over, og så kan du sætte den i stykket. Og så lige skrue ned, ikke også? Aske. Akke. Aske. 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 Altså, er du døv, eller hvad? Skru ned. Det var da vildt. Sindssygt fed sæson, specielt på grund af Midas, altså den, så nu er jeg så op til etterne, men det der kommer noget, der er bedre. Det næste, vi skal til, det er chapter 2, sæson 4, og det er Marvel-sæson. Jeg ved, at den her sæson her, det er Chloe's yndlingssæson. Det var den sæson, jeg tror, han vandt allerflest penge også. 21 millioner til Chloe. Ja, det er ikke den sidste. Vi skal nemlig til at lave en mere. Men det er nogle andre mål, og det er en grillfight. Jeg kan ikke få Stark Raffle, for den er ikke creative. Så. Det synes jeg er sygt bedre, for det synes jeg egentlig var det, der var fødes. det må jeg lige fortælle for. Men udover det, så det jeg godt kunne lide den her sæson her, det var Boogie Bombs, og så var det Charge Shotgun. Der var mange, der ikke kunne lide Charge Shotgun. Ja, man kunne virkelig vende sig til, at det var en helt anden måde at spille på, ja. Men jeg kunne også lide det, jeg synes det var fedt. Det kan du godt lide ord at sige. God sæson, mange spændende nye ting, er blevet produceret. Så er nok på 3 eller 4. 3 kunne jeg godt, men jeg ved ikke, hvad siger du? 3. Den er sådan for at blive lækkende der. Ja, det tror jeg ikke. Næste sæson, vi skal rank, det er sæson 7, altså chapter 1 sæson 7. Og jeg synes, det er helt rigtigt. Det er nogle glade, der er lidt sur. This is Fortnite, guys. This is Fortnite. This is Fortnite in the current meta. We are doing most code in planes in the air. Det er jo bare ikke holdet i luften. Oh my god! Udover at når der var lidt sur på sæsoner, så skete der også noget andet sindssygt. Så kom svært med det. Fordi det er glemmer. På det tidspunkt, det er den største turnering, vi kan spille det her i Fortnite. Det bliver ikke større, det her. Og så mange spillere, der er så lille, og han flyver bare rundt og... Altså, han bygger ikke engang. Det er jo sjovt ud frem, det der. Bro, det er pro players, det er professionelle spillere, han er. Og de kan ikke gøre noget. Han flyver bare. En til ham. Hvordan kan jeg så lige godt? Så kan jeg gemme ham igen? Er det lidt svært gammel? Ja, det er det nemlig. Du starter med at tage sådan en tid, okay? Jeg tager lidt tid her. Okay, er du klar? 3, 2, 1. Man skal lige huske det mekanik. Så er der med. Den gang, der føltes det meget bedre. Det er ikke helt ud, men jeg har der. Hvad er det noget, du har gjort?
du følte, det var en god sæson. Ja, det følte jeg, og første sæson var sådan kvalificeret til den der Win for All turnering, så for mig var det en virkelig god sæson. Den tredje vil jeg godt skubbe den op til en sæson. Så vil jeg meget med ham. Ja. Den næste, vi skal til, nemlig, jeg tænker lige, vi skal se, det er nemlig sæson 5. Og det var der, hvor det var, at vi fik den første bil. Golfvogne kom ud, hvor man sådan rigtig sådan, kunne køre rundt på banen. Ja. Det er nemlig også den sæson, hvor det var, at Heavy Sniperen kom ud. Den var Så den kom ud, og den var fuldstændig vild. Så det vi skal nu, det er, at vi skal se, om du kan nakke mig med sniper, når jeg går rundt på din golfvogn. Jeg kan bare se, hvordan du klarer det. Og det samme til jer, der er efter. Og så er det hvem af os, der er hurtigst, okay? Det bliver jo tæt på. Hvordan er det ikke lidt? Ja, den er heller ikke lidt. Ja. 138, det var ikke helt let gjort, men den var så tæt på den der. Var den tæt på? Det synes jeg slet ikke, var. Sådan der. Let's go. Emulator. Headshot style. Udfaldspunkt. Kom nu! Det kan du ikke se kuglen. Jeg synes, det var en af de bedste sæsoner. Den er bedre end mig. Det var en varm sæson. Der var sådan en golfbiler. Der var sådan en lille racerbane nede sådan øst på kortet. Var der sådan en Bro, racerbane. du var så sjov. Jeg skulle lige sige vennerne engang. Ja. Hvad synes du om? Ja, jeg synes ikke, den slår over den der sæson 7. Harvey derovre. Den her. Så skal åbne den op for 4, og så den der for 3, og så den anden for 2. Jeg er ikke enig med den, tror jeg. Jeg er ikke enig med den, jeg tror. Den næste sæson, vi skal til, det er nemlig chapter 5, sæson 2. Okay. Det er sjovt. Det er Youngerne. We know the drill. Alle kender den her sæson her. Det vi skal nu, det er, at jeg samler en masse lyn op. Og så hopper jeg herop, og du hopper bare på den her. Og så ser vi, hvem der hurtigt skal få en anden tager ned. Ja, spændende. Det er griner. Så du skal bare løbe, bro. Du skal bare blive der på den her. Og jeg skal bare give dig fuld skrald med lyden, okay? Okay. Nå, nu tager vi op, bro. Fuck you, no, baby. 3, 2, 1, nu. Okay, jeg synes faktisk, den her sæson er sygt god. Jeg synes, den er virkelig god. Jeg kan godt lide mit Youngerne. Jeg kan godt lide de våben, der var. Og jeg synes, der er meget fantaseret. Jeg synes ikke, der var noget, der var Altså, jeg synes også, at medaljerne, der var også på den her Green Bay, den var ret god af. Ja, den var den bedste. Ja, Men de andre, de var ikke sådan helt vilde, og men de hjalp dig alligevel lidt. ja, det gjorde de. Jeg synes, at vi skal være på en... Jeg synes, at det er... Det synes jeg ikke. Og næsten så ville jeg tage dem som fjerde, og så måske rykke Stark ud. Og så OB over på det. Ja. Rest in peace, Flow. Jeg er tilfreds med den her serie. Jeg var ikke tilfreds med den der. Vi er ikke rigtig tilfreds med den. Den aller sidste sæson, vi skal rate, det er nemlig sæson 3 i Chapter 1. Helt OG. Og det er ikke også. Det er det. Fordi det var der, hvor Honey Rifle blev sluppet. Det var så vildt, og så no-scope blev brændt med sygt ud med den. Og det var også kød. Jeg siger på challenge. Jeg tror, det er. Honey Rifle. Er du klar? Ja, det føler jeg. Det var så den må I godt lige tilføje tilbage igen. Den Den kan ikke tilføje tilbage. Jeg kan se, så flyder den. Og bro, vi to, vi bliver uvenner, hvis vi ikke kommer højt. Ja, den skal der op af. Det var også der omkring, jeg sådan selv begyndte at spille. Og nu, ja, det føler jeg. Ja, jeg føler, at jeg har nogle... Det synes jeg er fedt. Det synes jeg er fedt. Altså, jeg vil give den en første, og så rykke sæson 2, sæson 2, rykke den ned til en anden. Så bliver nødt til at kalde det. Vi kan ikke sige 8. Det er 8 biler, det skal være der. Og så bliver vi nødt til at gøre sådan her, ikke? Eller så skulle vi om på 2 og 3 ved ikke? Altså den her. Ja. Ja, den her er respekteret. Men husk, at vi har kun taget udgangspunkt i de sæsoner, som I derude har skrevet. Tusind tak, fordi I derude, I har set med. Vi ses